Mikkel, de fleste kan nok tænke, at OB har reddet sig. Nu behøver vi ikke tage på stadion i morgen og se den der kamp mod Silkeborg, fordi alt er OK. Hvad tænker du om det? Det ved jeg ikke, altså. Jo, jeg vil nok give de fleste ret i, at vi er reddet, men med de resultater, der er kommet hen over weekenden også i går, jamen, så kan det lige pludselig se rigtig, rigtig, rigtig godt ud, hvis vi tager 3 point i morgen. Okay, I begynder at spille for at opnå nogle ting, i stedet for at undgå nogle ting. Hvad betyder det mentalt? Jamen, det betyder, at man er gladere for at gå på arbejde, og der er mere smil på i truppen, og det er klart, at der er selvfølgelig en større motivation. Men målet er jo det samme hver gang, og det er at vinde kampene. Altså, uanset om det er at undgå eller opnå, så handler det stadigvæk om at få de 3 point. Og i morgen der skal det meget gerne gå ud over Silkeborg. De ligger nede i bunden, langt fra alle andre pointmæssigt. Er de også så langt fra spilmæssigt? Det ved jeg ikke. Jeg plejer at sige, at tabellen lyver aldrig, men jeg har ikke set så mange af deres kampe, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg tror, jeg så lidt af den mod Brøndby her weekenden, og jeg ser dem lidt som en joker. Altså, nogle gange så kommer de ud med 100 km/t og beviser, at det er helt forkert, at de ligger der, hvor de gør. Og andre gange, jamen, så kan man godt se, at de fuldstændig har tabt pusten og er klar på at rykke ned i første division. Så det bliver spændende at se, hvad der venter os i morgen, men fokuset er selvfølgelig på os selv, og så tror jeg på, at vi nok skal tage de 3 point. Ja, for I kan vel også selv være med til at afgøre, hvordan de kommer ind til kampen, hvis I går ind og viser dem, at det er svært? Ja, selvfølgelig, det kan vi jo i alle vores kampe jo. Altså, vi har så stærk en trup og tro på os selv, at hvis vi ligger rigtig positioneret i vores opsamling, og vi kommer lige så hårdt ind i duellerne, som vi gjorde, hvis vi spillede på hjemmebane, så er der ingen tvivl om, at vi har stor påvirkning på, hvad udfaldet bliver den kamp. Så er det måden at vinde på? Ja. Så gør vi det. Tak.